Ja, hvad så, mand? Hvad så? Er du bange eller hvad, mand? Ja, det er fint. Ej, det er fucking kedeligt. Du skal seriøst. Jeg ved det. Du skal med ud til et sted. Seriøst, det er simpelthen så fedt. Seriøst, prøv. Kom med. Hvad mener du med fedt? Ej, det skal du roligt. Det er stille roligt. Bare kom. Der er en gammel hest, der. Prøv at gå hen. Seriøst. Jeg kommer. Ja, skal nok lige godt. Hvad fuck var det? Der var en lyd. Hvad fanden? Jakob! Nej, jeg har sgu ikke!